Lad os bede sammen. Giv Jesus mig dit frelsersind, for slægtens sorg og harm. Luk mig i dine smerter ind og gør mig stærk og varm. Hjælp mig at skue med dit blik hvert folk, som liv og grænser fik, og bære verdens nød og skam med blikket vendt mod dig, Guds lam. Til døden tro, tålmodig, stærk og fro. Amen. Oh, der er lys på den der. Så skal jeg bare huske at tænde den her. Sådan. Tak for indbydelsen, og tak fordi at vi måtte komme og være sammen med jer. Det er jo altid fantastisk dejligt at få lov til at komme hjem til Nordjylland. Ah. Lidt syd for fjorden, men komme hjem til jer og være en del af jer og få lov til at dele det, som Gud har lagt på vores hjerter. Og det, som vi skal dele i dag, det tager sit udgangspunkt i 2. Korinther kapitel 2, vers 14 og 15, hvor der står: Men Gud være lovet, han, som altid tager os med i Kristi triumftog og bruger os til at sprede det gode budskab om ham som en velduftende duft. Det er Kristi duft, der er i os, og både den, der frelses, og den, der fortabes, mærker den. Jeg husker fra min unge dage i Dronninglund, at det var det her med triumftoget, jeg lagde mærke til. Er det ikke det, der først springer i øjnene? At han tager os med i Kristi triumftog, ikke? Og hvad er et triumftog? Er det sådan, som da Montgomery han kørte ind i København der ved krigens slutning? Eller er et triumftog ligesom i gamle dage, hvor romerne de kom kørende med ind i Rom med alt, hvad de havde besejret, og alle slaverne bag efter dem? Er det et triumftog? Ja, det er det vel. Men for mig at se, så er det måske ikke lige det, Paulus han mener. Det kan være, det er sådan noget som det her, som i tidens løb, eller for mange, mange år siden, hvor, hvad var det, de hed? Korsfarerne. Og her har vi en korsfarer, som med sit spyd peger ned på en sølle menneske, der ligger dernede, og det sølle menneske siger: fortæl mig mere om din kristne tro. Jeg er meget interesseret. Jeg ved ikke, om det er sådan, mange ikke-troende tænker om os. Er det det? Eller kunne det være? Er det det, Paulus mener, når han snakkede om det her Kristi triumftog? Det tror jeg ikke. Fordi så har han ikke kombineret det med udtrykket en Kristi velduft. Og når vi ser på Jesu liv, så var det jo ikke sådan der, han mødte mennesker, vel? Ja, det skulle så lige være farisæerne, dem der mente, de vidste det rigtige og kendte sandheden. Det var sådan set dem, han rausede. Og han kaldte dem for hvidkalkede grave. Men alle andre, og det er lidt mærkeligt at lægge mærke til, når vi læser Jesu liv, alle andre mødte han med omsorg, tilgivelse, noget. Var Jesu gang til Golgata
På Via Della Rosa, I husker der, hvor han går med korset og ikke engang selv kan bære det. Var det et triumftog? I verdens øjne? Nej. Men i Guds øjne? Ja. Og igen og igen, så ser vi, at Guds logik, at Guds måde at tænke på, at arbejde på, at reagere på, vender lige stik modsat end den måde, vi mennesker tænker på. SK arbejder i en buddhistisk kultur. Og det at arbejde i en buddhistisk kultur, det betyder, at hovedreglen er sådan set den. Gør godt, og du modtager godt. Gør skidt, og du modtager skidt. Det er grundreglen. Så altså må jeg gøre noget godt for at gøre mig fortjent til at få noget. Det er hele tankesættet. Så begrebet noget er næsten umuligt for en buddhist at forstå. Og få ligesom ind i hovedet. Men når så de møder noget, så undres de. Selv vores medarbejdere, som er kristne, og har været kristne i mange år, nogle af dem, de kæmper løbende hele tiden med den her naturlige, indgroede tankegang. Gør godt, modtag godt, gør skidt, modtag skidt. De kæmper med det her begreb noget. Vi skal nok ikke så langt som til Thailand for at finde ud af, vi gør det samme. Og vores samfund bevæger sig endnu mere og mere i den retning. Du skal yde, før du kan nyde. Er det ikke det, vi hører? Og du og jeg, vi som kirke, påvirkes ubevidst og hele tiden af hele den tankegang. Vi er som en duft, en vellugt. Mange af de engelske oversættelser, de bruger nogle udtryk. Jeg elsker det her udtryk, fragrance. Det er sådan et eller andet, du ikke kan se eller føle. Sweet perfume også. På thailandsk, der findes der to udtryk. For det er at lugte, eller at dufte, nej undskyld, det er at dufte, og det er at lugte. Det er at dufte, det er hom. Og det er at lugte, det er men. Og så har vi udtrykket vand, det er nam. Så nam, hom, det er vand, der dufter. Parfume. Ja. Kan vi se en velduft? Ja, jeg kan ikke se, hvad de søde piger hernede, hvad parfume de har på. Om det er en Chanel nummer 5, eller hvad det er, jeg ved det ikke. Men en parfume, en velduft, den kan du ikke se. Du kan ikke tage føle på den. Nej, vi kan kun registrere, at den er der. Eller rettere sagt, vi kan registrere, når velduften ikke er der. Sidder I og registrerer velduft herinde? Hva? Nej, det gør man vel ikke, vel? Nej. Så hvornår registrerer vi den? Ja, vi registrerer den først, ligesom i mine yngre dage, hvor jeg med Dronning Lunds drengekort kørte rundt i missionshusene heroppe i Nordjylland og sang og spillede. Og så husker jeg tydeligt, at så kom man ind i et missionshus, og så lige før, at vi startede, så kom der en landmand løbende ind, og problemet var, at han har lige været ude og set det grisene, før han kom til møde. Og det kunne man jo godt lugte. Er nogen af jer, der kan huske det? Hva? Ja. Det var ikke til at tage fejl af. Man kunne ikke se det på ham. Men det kunne duftes, eller nærmere lugtes. Og jeg vil ikke kalde det for en vellugt.
Men måske er landmanden det på samme måde som en lille dreng, vi for nogle år siden så på TV Syd. Nu bor vi jo nede i det sydlige Danmark. Og der var der et eller andet fjernsynsprogram om landmænd. Og der kom der så sådan en 6-7-årig knægt, rundhovedet, dejlig smilende. Og så kunne man jo se, når han smilte, så kunne man se, at han manglede alle sine tænder, fordi han var ved at skifte tænder. Han var i den alder der. Og så siger han, jeg elsker lugten af gylde, sagde han. Så i Dronninglund Missionshus, eller hvor jeg nu var, der registrerede jeg tydeligt fraværet af velduft. Og så vidt jeg kan læse mig til, så er det ikke lugten af gylde, Paulus refererer til, når han siger, at Gud bruger os til at sprede viden om ham, ligesom en velduft, en vellugt. Jeg ved ikke, om du har tænkt over det, men den her velduft, den her parfume, eller hvad man nu skal kalde det, den har en anden fantastisk funktion. Ved du, hvad det er? Et af vores børnebørn her for nogle år siden, nu bor vi i et hus, hvor der ikke er et vindue i toilet og i badeværelse. Det er noget af det, min kone gerne vil have. Men det er der altså ikke. Og så et af vores børnebørn, hun havde den vane på et tidspunkt, at når hun havde været på toilettet, så tog hun lige mormors sprayflaske med parfume, der stod deroppe på glashylden, og lige gav et par pust. Og så var den grim lugt væk. Prøv at forestille dig, den velduften har den her evne, den æder den grimme lugt. Ja. Har du tænkt over det før? Den æder den grimme lugt. Så ved jeg godt, der skal meget til, når vi snakker om gylde, men lugten, det ubehagelige, bliver simpelthen et af duften. Og Paulus siger, at det gode budskab er som en velduft, som æder den dårlige lugt, og samtidig spreder denne velduft en viden om Gud. Vi læste, da vi startede, at både den, der frelses og den, der fortabes, mærker den. Jeg husker tydeligt, da vi tilbage i år 2000, Edskær var sådan set ikke startet, men det, som vi i dag kalder Edskær, som begyndte at se sit lys, så talte Gud meget stærkt til Inge-Lisa og jeg. Og så de mennesker, jeg nu sender jer til, de er ikke objekt, de er ikke genstand for evangelisation. De er objekt, de er genstand for min kærlighed, min omsorg og min nåde. Og så begyndte vi så at besøge de her AIDS-ramte familier og børn dele liv med dem, det eneste tidspunkt, hvor det her med Gud kom ind i billedet, det var sådan set, når vi gav dem lidt penge til skolegang eller lidt mad, så sagde vi, det er en gave for Gud. Og jeg husker tydeligt, at mange af vores missionærkollegaer, de kiggede meget, meget skeptisk på os, og var dybt rystede, og så sagde de, jamen, evangeliserer I ikke? Nej, det gør vi ikke. Jamen, underviser I ikke i Bibelen? Nej, det gør vi ikke. Evangelisation var ikke målet. Guds kærlighed og nåde var målet. Misforstå mig ikke. Det betyder ikke, at vi ikke skal evangelisere. I dag, 13 år senere, så kigger de samme missionærer med undren på, hvad Gud gør i Edskær. Og det gør vi selv også. Edskær er vist nok i dag det største kristne arbejde blandt AIDS-ramte i Thailand.
Vi oplever, at mennesker kommer til tro. Mennesker, som lugtede af gylde, men som oplevede en Kristi vellugt. Inden for et specielt stammefolk, som hedder Shan, der er de kirker, som er involveret i AIDS-care-arbejdet, de hurtigst voksende kirker. Hvorfor? Jeg tror simpelthen, at hemmeligheden er meget, meget enkelt. Hvis mennesker bliver genstande og objekter for vores evangelisationsindsats, så er det i udgangspunktet mig, der evangeliserer dem. Okay. Om at leve op til mine ambitioner, eller kirkens ambitioner. Men hvis mennesker bliver objekter eller genstand for Guds kærlighed, hans omsorg, hans nåde, så er udgangspunktet den person, der får vist den kærlighed, omsorg og nåde. Og derigennem åbner Gud menneskers hjerte, så de spørger, hvorfor? Mennesker oplever, at ordet blev kød og tog bolig blandt os, og vi så hans herlighed, og de ser hans herlighed. For nogle år siden var der en film i Danmark, som hed Bænken. Jeg tror, det var mens vi var i Thailand. Det er en del år siden, men det er en film om alkoholikere. Jeg har ikke selv set, men jeg har læst lidt om den. Og ham, der instruerede Bænken, han siger det sådan. Jeg kan kun kommunikere eller tale med et menneske, hvis det sker i øjenhøjde. Også selvom personen ligger ned. Det er for mig en anden måde at definere udtrykket en Kristi velduft. Og i det lys ser jeg det arbejde, som Gud har sat os ind i. At være en Kristi velduft. Midt i alt det onde. Midt i alt det desperate. At være en Kristi vellugt midt i lugten af guld, af gyld. Og så har Gud givet os løfterne om, at gennem det, at vi er en Kristi vellugt, altså bare med vores tilstedeværelse, så vil bevidstheden om Gud afsløres for de mennesker. Og set i det lys, der er det meget, meget nemmere for mig i hvert fald at tage den udfordring op, som Gud har givet os, nemlig. Han bad os ikke om at fjerne det onde for denne verden, men han bad os om at vende det til noget smukt. Og hvordan gør vi det? Det er ganske enkelt at være den velduft. Velduft ved at være den parfume. Den parfume, den velduft, som har den virkning, at den fjerner lugten af gyld. Men det betyder selvfølgelig, at vi er nødt til at være der, hvor lugten af gylde er. I Askers missions eller vision og missions erklæring står der, det er vores mission at møde mennesker med AIDS, med Jesu kærlighed og som ven, uden fordømmelse eller krav. Vi ønsker at være Guds kærlige hånd, der rækker ud med kærlighed, omsorg, tilgivelse og nåde. Vi vil være en Kristi velduft. Og midt i al den lugt af gylde, som vores medarbejdere befinder sig i hver eneste dag, så vil vi være den velduft af Kristi kærlighed, som æder denne gyldeduft.
Den kærlighed, som har omsorg, nåde, tilgivelse, og som spreder vidnesbyrd om en Gud, som gennem Jesus viste alle mennesker sin kærlighed og tilgivelse ved sin død på korset. Vi har lige været i Thailand i 4 uger, Inge-Lise og jeg, og det blev endnu en fantastisk rejse, hvor vi fik lov til at være begejstrede over at se, hvad det er, Gud gør. Det vi ser her er en gruppe teenager 2 forskellige steder, som bliver undervist i Bibelen, som beder sammen, som lovsynger sammen, som oplever, at Gud svarer på deres bøn. Og de fleste af dem har været med i et sted mellem 5 og 10 år i Etska. Og alle disse børn og alle disse teenager, de kommer fra 100% buddhistiske familier. Det her, gør godt, modtager godt. Gør ondt, modtager ondt. Men her oplever de for første gang det her mærkelige begreb, som er noget. Som er Kristi vellugt. 95% af dem er raske. Men 80% af dem har mistet deres mor og far på grund af AIDS. Og bor nu hos bedsteforældre og familie. Og de er alle sammen blevet mødt med konkret hjælp, økonomisk hjælp til deres skolegang. Der har ikke været nogen krav om, at de skulle komme til vores samlinger om lørdagen. Men de kommer alligevel. Det ene sted, hvor vi har godt 50 børn, der har vi en hit rate, der kommer over 50% af unge mennesker hver lørdag, for at være sammen om Guds ord. Hvorfor? Fordi de har oplevet Kristi velduft i deres liv, som et modstykke til den lugt af gylde, de oplevede før. De har oplevet, at nogen elsker dem betingelsesløst og vil være der for dem. Og mange af dem er allerede kommet til tro på Jesus. Det der kunne lige så godt være en søndagsskole her i Betania-kirken. Ej, der ligger man nok ikke på gulvet, som man gør i Thailand. Men små børn, mindre børn, som igen kommer fra den her baggrund, og som nu får at opleve en Kristi velduft. Nogle af jer ved, at Eska har sådan et handicraftprojekt, hvor vi producerer kort og poser osv. Der er nogle kort ude i bogsalget. Og det er så de AIDS-syge mødre eller bedstemødrene, som sidder og producerer dem, mens de unge mennesker inde i skoleklasserne får undervisning i Guds ord. Og de her mødre og bedstemødre, de har nu igennem mange år sådan kunnet sidde og lytte til, hvad der skete derinde bagved, mens de sad og lavede kort og så videre. Ved I hvad? Nu er de selv bedt om at blive undervist i Guds ord. Så nu er vi begyndt at undervise i Bibelen. Der. Mens de laver kort. En Kristi vellugt. Gud giver os løftet, at gennem os vil kundskaben om ham spredes. Og det er det, vi mere og mere oplever. Vi tror, at vi har tro for, at vi i det område her en dag pludselig vil se en kirke vokse op. Guang hedder den pige her. Hendes far døde af AIDS, før hun blev født, og moren døde af AIDS, da Guang var 10 år gammel. Og så var det bedstemoren, som vi ser ved siden af, som tog sig af Guang. Men da Guang blev 14 år gammel, da kunne bedstemoren ikke længere klare det. Hun var på det tidspunkt allerede 75, så vidt jeg husker.
Nu ved jeg godt, I er ikke så gamle her, men jeg som nærmer jer, prøv lige at forestille jer lige pludselig at blive forældre til et barnebarn. Ja. Børnebørn er skønne. Jeg har selv 9 af dem, men vi har selv 9 af dem. De er vidunderlige, men hold fast, hvor er det dejligt at komme af med dem igen. Ja. Ja. Nå. Den lokale skole kontaktede AIDS-care, og på den måde kom Guang med i AIDS-cares projekt, hvor vi gav hende hjælp til skolegangen. Guang udviklede sig hurtigt til at være sådan en ledertype. Så hun begyndte meget hurtigt at undervise i søndagsskolen. Prøv lige at forestille jer. En buddhistisk pige, som aldrig har hørt om Jesus, begynder at undervise i søndagsskolen. Det kan der kun være en grundlag for ranglærer, er der nogen, der vil sige. Nå, hun underviste i søndagsskolen, og underviste også i engelsk osv. I dag er Guang 23 år. Hun er blevet en kristen. Hun kommer i en kirke, en lokal kirke, og så har hun lige afsluttet sin uddannelse på Chiang Mai Universitet. Guang siger selv, uden AIDS-cares hjælp ville det her ikke have været muligt. Jeg har ikke bare fået økonomisk hjælp til min skolegang og uddannelse. Jeg har også fået et nyt liv, og jeg har fået en ny familie i AIDS-care. Og så har jeg lært Jesus at kende. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal takke alle jer, som har været med til at gøre det muligt for mig. Guang oplevede den her velduft. Så hvis du kommer til at tænke på hende, så bed for hende. Hun er på vej ud i en ny fremtid nu. Hun kan forsørge sig selv, hun kan forsørge sin bedstemor nu. Det er hendes ansvar nu. At forsørge sin bedstemor. Det har det forresten været, siden hun var 14. Så mens Guang, hun gik på universitetet og studerede, så havde hun altså fuldtidsarbejde ved siden af. Jeg er ikke nogen, der havde SU i Thailand. Så det var fuld knald på. Den unge mand til højre her hedder Dong, og det er hans mor Rajana, som er til venstre for ham. Og hans mor Rajana er HIV positiv. Kort tid efter vi startede det her AIDS-projekt der i år 2001, så begyndte antallet af børn vi hjalp at vokse. Og så havde vi brug for nogle lokale volontører, som vi hjælper os. Og vi bad meget, Inge-Lisa og jeg, om at Gud ville sende nogle kristne, som ville komme og hjælpe os. Det gjorde han ikke. Han sendte 3 buddhister i stedet for. Rajana var en af dem. Der var ingen kristne, der ville hjælpe. Det, jeg tror, det lugtede for mig af gylde derude. Så Rajana kom og tilbød sin hjælp. Men vi var meget betænkelige, Inge-Lisa og jeg. Hvordan kan man tage buddhister ind i et kristent arbejde? Jeg ved det ikke. Jeg ved det ikke. Vi var meget betænkelige. Men det var dem, Gud havde sendt. Så det måtte vi jo så gøre. Og en af dem var Rajana. Rajana, hun ønskede, at hendes søn, som var rask, at han skulle få nogle gode venner, som han kunne stole på, og som ikke bragte ham ud i noget skidt. Og det mente hun altså, hun ville få i AIDS-care, det var kristent arbejde. Så det var sådan set baggrunden for, at hun kom. Nu har Rajana hjulpet os i 13 år, og har været en uvurderlig støtte til mange børn og familier. Sidste år, der bestod hendes søn Dong elektrikereksamen. Og Eska har støttet ham økonomisk i hans uddannelse. Og her ser jeg i moren, og det er tydeligt at se, hun er stolt, ikke? HIV-positiv mor, uden nogen fremtid, uden nogen muligheder,
står sammen med sin søn, som er rask, som nu har taget elektrikereksamen. Fantastisk. Og så er Tong, sønnen, også blevet en kristen. På det lokale sygehus, der er Rodina, hun er en meget værdishøj værdsat volontør også. Hun bliver sendt til Bangkok til undervisning om AIDS og omkring medicin og alle de forskellige ting, der sker. Så sidste år, der ansatte vi Rodina på deltid i projektet. Fordi vi har brug for at vide, og alle vores medarbejdere har brug for hele tiden at være opdateret på det sidste nye inden for medicin osv. Rodina er også den, som arrangerer det, at vi i øjeblikket er på vej ud og underviser om AIDS på 16-17 skoler i området, hvor vi når en 400-500 unge mennesker. Palmesøndag blev Rodina døbt. Rodina har gennem årene oplevet denne Kristi velduft. Hun har oplevet accept, omsorg, tilgivelse, noget. Selvom hun var buddhist. Hun oplevede det, og hun så forskellen. Og vi tror, at Rodina vil være en person, som Gud kan bruge til at starte en kirke der. Den sidste historie, I får. Det er klokken. Åh, det er mit ur, det er vendt på hovedet. Jeg tror, hun der var 11:30. Den er 12, kan I se. Nå, jeg skal skynde mig. Her ser I en dame til højre og hendes mand og søn til venstre. Og mandens ønske, som han udtrykte helt klart til konen, det var, skøn dig at dø. Skøn dig at dø. Og det bryllupsbillede, de havde stående, der hvor de boede, det viste noget helt andet. Et lykkeligt par. Men det var så lang tid siden. Så nu var mandens holdning, skøn dig at dø, så jeg kan blive fri for dig. Og hendes holdning var, hvis jeg får det bedre, så forlader jeg ham. Ja, det var nok ikke så meget til at sige det. Som Sian emigrant, altså ikke thailænder, så kunne Han, som hun hedder, ikke få gratis livsforlængende AIDS-medicin. Og derfor var hun på dødens rand. I kan godt se, hun ser ikke særlig god ud, vel? Da hun var gravid med sønnen, fik hun medicin, som forhindrede overførselen til barn. Men da hun havde født drengen, og ikke længere kunne garantere, at hun kunne betale for medicin, så blev den taget fra hende. Så hendes tilstand blev blot værre og værre. Og vi kom i kontakt med familien og reagerede omgående ved at konsultere en lokal læge, og han satte hende omgående på livsforlængende AIDS-medicin mod, at vi garanterede, at vi ville betale for den, ellers så kunne hun ikke få den. Det var et spørgsmål om en uge til 14 dage, så ville han have været død. Og samtidig så kom hendes søn, den lille dreng, som med i vores skoleprojekt. Og så gik der nogle måneder, hvor vores medarbejdere fulgte Haren ud og ind af sygehuset til kontrol, og når hun havde det dårligt, var sammen med hende, hjalp hende, bad for hende osv. En Kristi vellugt. Og så begyndte Harens liv at vende. Og det her er altså ikke manipuleret i Photoshop eller nogen ting. Det der er den samme dame, I ser. Det er den samme dame. Han har nu taget imod Jesus. Hun er blevet en kristen, kommer i en lokal kirke. Ja, hun er endda begyndt at arbejde. For vi er en Kristi velduft. Ved Guds kraft og Guds kærlighed
er det vores vision, at den her onde cirkel af AIDS kan brydes. Det er vores vision, at relationen mellem Gud og AIDS-ramte må reetableres. At mennesker må opleve det fuldbragte værk, også når det gælder deres liv og situation. At de må opleve en Kristi velduft. Alt i alt vil vi i år 2013 nå cirka 200 børn og familier hver eneste uge. 160 af dem får fast støtte. Men cirka 200 bliver mødt af den her Kristi velduft. Og vi får lov til at opleve, at kraften i Jesu kærlighed er langt, langt større end den grusomme sygdom. Vi oplever, at han tager os i Kristi triumftog. Ved at være denne livsforvandlende, velduftende duft. AIDS er en sygdom, ja, men det er først og fremmest et resultat af brudte relationer. Brudte relationer mellem Gud og mennesker. Brudte relationer mellem mand og kone. Brudte relationer mellem børn og voksne. Og kun Jesus kan hele disse brudte relationer. Og der er mange mennesker i dag, også i Aalborg. Det er nok ikke der, der er flest med AIDS, det tror jeg ikke. Men der er masser af mennesker, der oplever og lever et liv med brudte relationer. Og kun Jesus kan hele disse brudte relationer. Men det starter ved dig og mig. Det starter ved, at vi er en Kristi velduft. Og så har Gud lovet, at denne velduft vil åbenbare ham for mennesker. Spørgsmålet er blot, vil du og jeg være denne velduft? Der er ikke noget særligt stort. Den kan ikke ses, den kan ikke mærkes, den er der. Og det er Kristi triumftog. Må Gud velsigne dig, må Gud velsigne menigheden til at være denne Kristi velduft her i Danmark og andre steder i verden. Amen. Lad os bede sammen. Jesus, der ved jeg vist, mit øje får et herligt syn at se, når det mod verdens aften går, når end der lyster ved. Guds rige står i stråleskud. Krist hentet har sin dyrebrud. At alle stammer fra hver egen, med hver sin sejrskrans som tegn. Jubelkor, de priser Herren står. Amen.